Okay, så i fysik har vi fået at vide, at vi skulle vælge vores eget emne, og mit selvvalgte emne er så brydningsindeks. Vi har fået til opgave at skulle lave noget teori, eller forklare noget omkring vores teori for denne opgave. Jeg har lavet et forsøg, som hedder blinkende stjerner, som er det, man kan se her. Det er helt kort sagt et forsøg, hvor man tager en laserpointer, lyser hen over en varm kogeplade, som man kan se hernede, og så får man simpelthen laseren til at dodge sådan lidt op og ned og hoppe lidt rundt. Jeg har nogle data omkring det her, hvor det så viser midten af den indre del af cirklen, den inderste hele cirkel, er hvor prikken startede, da det var en relativt stort prik, da dette forsøg blev gjort på lang afstand. Og så de ydre ringe viser så, når det er, jeg har skruet op og ned for mængden af varme på kogepladen, hvor meget prikken dottede rundt. Her kan man se min opstilling. Jeg har brugt de her træklodser, som man kan se under den lange HENE-laser, til at sørge for, at min laser var så tæt på toppen af kogepladen som muligt, for at få det bedst mulige resultat. Og så fik jeg selvfølgelig de forskellige temperaturer, som det her det er målt på. Og med det kan jeg så sige, at det er opvarmningen af de her luftpartikler, som illustreret på billedet til at starte med hernede, hvor det var, at man kan se luftpartiklerne, de der simpelthen bare, de begynder nærmest at vibrere på en måde, når det er, de bliver varme op. Det er også det, man kan se, når det er, at man for eksempel ser et fatamorgana i ørkenen, eller man kan se for eksempel på en vej, noget af det, man ser her, hvor det virker som om vejen rent faktisk slutter, men det gør den ikke. Det ligner, at man kører ud i intetheden. Men det er simpelthen et spil på det her med varmepartiklerne her. Hvor det er, man kan se, at på illustrationen her, så er der også den her form for bølgende effekt på, når man ser varme. Det er der selvfølgelig også over gasflammer i laboratoriet, når man gør det. Og det er simpelthen det, der får laseren til at nærmest hoppe rundt på den her måde, som man kunne se på billedet her. Det er simpelthen, at de her partikler her, molekyler i luft, de bliver opvarmet. Og så simpelthen bare får det så til at hoppe. Og det er så min teori om, hvorfor det er, at laserstrålen ser ud til at hoppe, når den endelig rammer enden dernede. Mange tak.